Hallo, så gud og goddenner, og velkommen til. Mit navn er Tordenskjold, og i dag der skal vi spille Roblox. Er der engang, som I nok kan se, og i dag der skal vi bare spille noget, der hedder Car Tycoon. Det er 100 år siden, vi har haft en tycoon-tid, sidst her på kanalen. Men jeg tænker bare, vi skal komme i gang. Til dem, der ikke kender Tycoon, så er det noget at gøre med, at I ikke har set Tycoon før. Jeg ved ikke, hvor vi ikke kender Tycoons. Men i hvert fald det, man skal... Okay, man kan købe ting, men det er jo ikke det. Det er så meget, at det her, det kun giver én per styk. Én per styk. Jamen, det kommer jo til at tage Torten 100 år, hvor vi skaffer de 50, vi skal gøre for at købe den allerførste dropper. Men som mange af jer nok ved, så Tycoons, de går ud på, at man skal købe droppers. Lave sin egen... I det her tilfælde, så er det jo sådan et bilsted, hvor vi sælger biler. Vi er faktisk Ford. Eller vi arbejder for Ford i hvert fald, som I ser oppe i højre hjørne. Lad os lige se her. Jeg har et spørgsmål. Den der store klump, den gav altså lidt mere end de andre. Ved du hvad? Jeg kan mærke noget kriller i alten. Kan I også mærke det? Hallo? Hallo? Jeg vil gerne købe det. Jeg kan ikke få lov til at købe noget. 5.000. Jeg vil gerne købe 5.000. Og grunden til, at jeg køber 5.000, det er, hvis I ser på den der, så dropper den 7 per gang. Og det kommer til at tage umenneskelig lang tid, før vi havde penge nok. Så jeg tænker lige, at vi køber næste. Nice og næste. Nice og næste. Som det går ud på i de her tycoons her, så går... Eller som I nok ved, så går det ud på at skaffe de her droppers her. Åh nej, nu skal jeg lige se. Super upgrader. Hvad koster den? 100p den koster V-Box, fordi det gør det... Eller V-Box. Robux, fordi det gør det altid. Det koster altid Robux i det her spil, og jeg kan ikke engang købe den. Det koster 85 Robux. Jeg tænkte nok. Men jeg tænker, vi skal have dagens kommentar i dag, som kommer fra Heidi. Gid lad være, som... som kommer fra Heidi, som skriver... Hej Tordenskjold, elsker din video, og ved hvad, tusind tak for det, Heidi. Ej, jeg er glad for, at du kan lide min video, og jeg er faktisk også glad for, at vi er der engang af inde. I en tycoon, fordi det er altså 100 år siden, og jeg har glædet mig meget. Supercar. 100% den også bare koster det hvide og inde i Robux. 100% den kommer op lige om lidt og bare siger 3 millioner! Eller noget lignende det. Der var den fedeste musik her lige før, som jeg desværre er nødt til at slå fra, fordi det sikkert er copyrighted. Men der er den fedeste musik inde i det her spil her, så hvis I selv prøver det af, så prøv lige at høre efter, hvor nice musikken er herinde. Lad os lige se her. Vi kan se, vi kan købe car-platform, vi kan købe owner door, vi kan købe vinduedetaljer, ja. En garagedør kan vi også købe, aha. Men lige nu så har vi 1000. Og det går ikke så forfærdeligt stærkt, men det hjælper ikke, at vi trykker på den her, fordi den giver sig en af gangen. Det er jo ingenting. Det er ingenting. Så vi må bare vente, og vi kan eventuelt tjekke ud, hvordan de andre de har det. Men lad os lige se her. Jeg så jo, der var noget andet end penge. Penge det er lidt underordnet. Lad os lige se, hvad Infinity koster. Jeg køber den ikke. Jeg vil bare se, hvor vanvittigt dyrt det eventuelt kan være at købe Infinity. 500 Robux. Ja, jo. Okay, lad os se her. En scooter kan man købe. Hvad er det, en scooter den koster? Lad os lige se her. Den koster 25. Det ligner ikke særlig mange scooter. En hyperbike, hvad koster det den? Lige nu så tjekker bare lige ud, hvad det er forskellige ting. Den koster 30, den er til enormt guld ud. Den køber vi. Den køber vi, fordi den så enormt guld. Ja tak. Ja tak, om den ser cool ud. Prøv lige at se den. Okay, den er ikke lige så hurtig som den, jeg købte i Jailbreak på et tidspunkt. Men prøv, ja okay. Den så langsomt kommer den til at køre hurtigere og hurtigere, eller hvad? Her er den bedste på at cykle, jo. Den kører ikke særlig stærkt. Kan vi vide, om den kommer til at køre stærkere og stærkere? Eller om det er så en, der har topfart? Fordi nogle af de her dejlige køretøjer i Roblox, de har det altså med, at de kører bare stærkere og stærkere og stærkere og stærkere og stærkere. Men den her, den ser ud som om, at den har noget af sin topfart. Okay, det er selvfølgelig ret så ærgerligt. Hvad kan man ellers købe? Og jeg har et spørgsmål. Hvis jeg nu dør, ikke også? Taber jeg så det hele? 100p, jeg dør, og så... Og så det hele bare går i vask, og at jeg mister det, og at det hele bare er forfærdeligt, og... Jamen det... Oh, hvad er det? Car platform, second floor... Jeg tænker, hvis vi prøver... Vi har ikke råd til second floor, Torben. Din klovn. Hvis vi nu prøver at bygge stairs... Hvad var det, vi købte? Vi købte second floor. What?
Okay, så første gang kunne vi simpelthen ikke købe sengeflor, men anden gang, så ville vi meget godt købe sengeflor. Ja, okay, hvad skal der... Prøv lige at se, hvor langt ham der han er nået. Det ser jo absurd ku... Nej, okay, han gik ud herfra. Jeg tror, det er fordi, han gik ud herfra. Ja, okay, det er perfekt, perfekt. Lad os lige se her. Vi har 400 et eller andet. Vi vil faktisk gerne have mere end det. Vi vil komme foran de andre, som simpelthen... Det ved jeg ikke, er for langsom. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Jeg aner virkelig ikke, hvad jeg skal sige omkring de andres byggerier. Fordi prøv lige at se det derovre. Det er jo ikke nogen butik. Eller butik. Jeg har egentlig... hvad skal man sige? Jeg har egentlig lagt mærke til, at når jeg siger butik, så siger jeg butik. Siger jeg andre også butik, eller siger jeg butik? Jamen, det er jo forfærdeligt, jo. Okay, lad os se her. Køb walls. Ja, tak. Okay, så vi har simpelthen fået en masse mure her, og det næste, vi så skal købe, det tænker jeg lidt af de der stærreste der. Men om Torten han lige kommer til at hoste igen, det tror jeg nok, han gør. Ej, hvor heldig, vi lige fik sådan... Kom nu med dem. Ej, hvor heldig, vi lige sådan fik 10.000 lige ved at gå på den platform der. Det var da fantastisk. Okay, lad os se her. Så har vi købt nogle stærreste her. Lad os se her. Og så om de her ting ikke koster 10.000, det tror jeg nok, de gør. Rip mig. Okay, og 5.500. Okay. 5.500, det kan vi lige klare. Jeg tænker, det vi skal sørge for at købe først, det er de her droppers her. Fordi det er dem, der gør, at vi simpelthen har hurtigere til... Eller, vi får hurtigere penge, er det, man siger? Det er dem, der gør, at vi får hurtigere penge. Det tror jeg nok, det er det, man siger. Men jeg har også bare overvejet at købe der underdoor og platform og... lys og alt muligt. Nu var der endnu en, der gik ud, var der ikke? Jeg er lidt usikker. Det var sådan, da jeg skulle tjekke Tycoons ud, så den her, den så meget interessant ud. Der kom en ny ind. Nice. En ny ind. En Sasuke. Sasuke? Er det så på udtale Sasuke? Nej, vi mangler 500 nu. Det havde jeg ikke engang set. Vi kan løbe. Okay, slap af, Torben. Du har ikke lagt mærke til, at du kan løbe. Det var bare gået hele tiden. Jamen, du er forfærdelig jo. Okay, sådan der. Nu har vi penge nok til at købe den ovenpå, så lad os lige smutte op og se, hvad den koster. Den koster vist 5,5. Ja, det gør den. Og den hedder bare en dropper. Okay, så har jeg et spørgsmål. Hallo, jeg har et spørgsmål. Hvor meget giver den? Det kan jeg jo ikke se, hvis jeg går derned. Tror den, du er forfærdelig. Vi har kigget op på pengene der, men vi får ikke automatisk penge. Okay, lad os se her. Den giver... 50 måske. En god 50, så tror jeg, den giver per drop. Det er da også meget godt. Hvad koster den næste? Den næste, den koster 7. Nej, jeg vil ikke købe nogen super upgrader. Nu stopper I virkelig. I skal ikke have flere af mine Robux. Okay, hvad er det derovre? Det derovre skal vi da helt klart tjekke ud med. Okay, go. Kør! Kør nu, bedste mor cykel. Kør nu! Okay. Jamen, vi skal nok komme derover på et tidspunkt. Vi skal virkelig nok komme derover på et tidspunkt. Kom nu. Jamen, det tager jo forfærdelig lang tid, det her jo. Men jeg vil bare gerne tjekke ud, hvad det herovre er. Det ser vildt interessant ud. I siger ikke, det er bare hus, vel? 100p, det er bare hus. Vi glipper lige af vejen her. Nu håber jeg ikke, der er politi, som kommer og siger, Tonden, du må ikke køre væk fra vejen af, fordi det er jo lovligt, sådan er det bare. Okay, lad os se. Hvad er det her? Er det bare hus? Hvis... Lige sådan der er... Kan man gå ind? Man kan ikke gå ind i husene. Okay. Det er selvfølgelig ret rip, man ikke kan gå ind i husene. Så der er sådan set ingenting herover. Ja, okay. Men en ting, jeg faktisk har undret mig over, det er, om man kan købe biler, og så køre rundt i dem. Fordi om Torten, han gerne vil køre rundt i en Ford, det tror jeg nok, jeg vil. Det tror jeg, det er ikke nogen Lamborghini, vel? Men, det, ja, nu må vi lige se. Og lad os se. Der er også noget herhen. Hvad er det? Er det en racer? Det er en racerbane. Man kan seriøst race med andre herinde. Ej, hvor cool. Men det kan vi ikke lige nu. Fordi vi har ikke nogen bil. Og det har de andre sikkert heller ikke. Så jeg tænker, hvis vi eventuelt kunne, så kunne vi måske sådan race med de andre måske. Hvad er det her starter money pack? Hvad er det for noget? Hvad er det for noget scam? At skrive starter money pack? Er det her ikke starter money pack? Hvorfor skriver den starter money pack herover? Superbil kan man købe. Ja, en scooter. Gravity Coil. Man kan faktisk købe en del ting. Lad os lige se, om vi kan komme tilbage her og få købt nogle flere ting. Okay. Så starter Money Pack. Den koster 2.025 Robux. Det er jo vanvittigt dyrt.
Og lad os se, vi har skaffet 5.000. Hvad er det, vi skal bruge for, at det er, at vi har fået opgraderet helt? Kan vi lige se det? Det er faktisk 7.000. Så vi mangler faktisk kun 800. Så hvis vi havde blevet hernede, og så bare stået og ventet på pengene, så 100p... jeg siger lige det igen. Hvis vi lige havde stået hernede og ventet på pengene, så havde vi 100p bare fået med sammen. Okay, vi har penge nok nu. Det havde vi ikke før, hvor jeg sagde, at jeg ville sige det igen. Og lad os lige se her. Så hvis vi kommer op, og vi skal huske, at vi kan løbe, Torben. Vi skal huske, at vi kan løbe. Og så har jeg et kæmpe stort spørgsmål. Hvad er den nu værd? Dør man? Nej, okay, man dør ikke af det der. Men lad os lige se her. Hvad er den værd? Jeg ved ikke, om den ser særlig meget værd ud. Det må jeg ærligt erkende. Og hvis vi kører en superdropper her. Eller superupgrader. Jeg vil gerne købe en superupgrader. Kom nu! Jeg vil have en superupgrader. Hvorfor er det, jeg ikke får nogen superupgrader? Og jeg er 25. Eller 85 hedder det. Rigt min Robux. Og lad os se her. Nu håber jeg virkelig, at den superupgraderer. Gør den det? Jeg vil sige, den er på nippet til at være sådan, den er okay. Det må man da sige, den er da okay. Hvorfor falder mine ting ud over? Det er da ikke meningen, at mine blocks, de skal falde ud. Det er meningen, de skal ned i pengemaskinen, og så bare totalt mig. Hallo? Lad nu være med. Nej. Jeg kan ikke lide, at det er, at tingene de falder ud over. Det skal jeg ærligt erkende. Det kan jeg ikke. Lad os lige se, at dropper koster 10.000. Walls koster 10.000. Jeg tænker, hvis vi prøver sådan eventuelt at købe noget nederne. Det koster 1 og mange tusind. Jaha. Okay, lad os se her. Vi køber... Det er bare sådan, jeg vil gerne købe en bil i også. Men jeg vil ikke købe nogen supercar. Nej. Motorcykel. Man kan købe en motorcykel til 20.000. Eller få en supercar til... Jeg aner ikke, hvor mange Robux. Og lad os se, man køber stål. Man køber disk. Man køber lys, man køber motorcykel, man køber underdoor. Lad os lige se, har vi råd til en underdoor? Det har vi faktisk, har vi ikke? Jo, vi har råd til en underdoor. Nice nok. Men vi står i det problem, gutter og kudinder. At det er, at vi mangler forfærdelig mange penge. Og hvad gør man, når man mangler forfærdelig mange penge? Man køber det endelig for Robux. Ellers så laver man lige det her, at jeg siger, at jeg spænder lige om lidt. Når jeg lige har ventet et lille stykke tid. Så har jeg været en lille smule AFK, eller AFK. Jeg har faktisk kørt rundt på den her dejlige motorcykel her. Og jeg har skaffet en masse penge. Jeg har 37.000 lige nu. Men jeg er sikker på, at når vi går op lige om lidt, så er de der 37.000 brugt på ingen tid. Overhovedet. Så er det typisk med de her, hvad skal man sige? Ja, vi har allerede ikke penge nok. Så det er typisk de her, hvad skal man sige? Tycoons, det er, at når du sparer penge sammen, så kan du ikke gøre det i særlig lang tid, før det er, at pengene er intet værd overhovedet. Men jeg har opdaget nogle ret så fede tricks på den her scooter her. Og hvis jeg ikke har smidt et klip ind før det her, det håber jeg lidt, jeg har. Det er jeg ret så sikker på, jeg har. Der kan I se nogle ret så fede tricks, man kunne lave med den scooter her. Og jeg er faktisk meget, meget fascineret over, hvor symmetriske tingene de er sådan noget, når man kører på den. Lad os lige se her. Nu har vi 3.300. Nej, 2.300 hedder det. Og jeg tænker lidt, at vi når aldrig nogen vej, hvis det er, at vi ikke kører noget som f.eks. 50.000. Skal vi køre 50.000? Hvad koster 25? Okay, så man bare sparer ikke en dyt nærmest ved at købe. Vi køber 50.000 i stedet for så. Vi har købt 50.000, tjek. Ej, det er dejligt at se 50.000. Så at se en disk, det vil jeg meget gerne have. Det er sådan en, hallo. Det er, okay, jeg er meget lav. Men det er sådan en disk, hvor man kan stå og tage imod bestillinger, ordre og så videre. Der er nogle stole, kan man sidde. Man kan godt sidde i stolene, Torben. Perfekt jo, aha. Dekorationer,
Så er der byer. Ej, der er en kop kakao. Jeg håber så meget, at det der er varm kop kakao, fordi Torten er ikke smart til det der kaffe der. Okay, lad os se. Ja, lys. Ja, tak. Så blev der faktisk en smule lysere. Mm-hmm. Nu har vi købt... Nu har vi simpelthen købt en hel masse hernede. Og jeg ved ikke, om det var en fantastisk god idé. Fordi som I kan se heroppe i højre hjørne, så har vi altså kun 20.000 tilbage. Og hvis det er sådan, at vi skal have råd til noget ovenpå, så tænker jeg, at vi skal derop med det samme, inden det er, at vi har brugt alle vores penge. Lad os lige se. 20.000. Ja, det var... Det var længe, de der 50.000, de varede. Det må man nok sige, var. Ja, det... Okay, så jeg ser her 5.000. Ah, men det er jo forfærdeligt. Så skal jeg skal jo vente 100 år på, at den her, den skaffer mig penge nok. Det er jo en, det er jo et forfærdeligt spil. Det er jo et så forfærdeligt spil, hvor tingene de bare. Jeg har brugt flere, jeg har brugt flere penge på det her, end hvis jeg bare købt Infinity Money. 100 p, jeg bare købt. Ah, men det er jo forfærdeligt, jo. ja. Hvad skal man dog gøre? Lad os lige se her. Vi kunne købe et skateboard, og så lege lidt rundt med det. Det tænker jeg, vi gør. Lad os lige se her, så hvis vi har et skateboard nu. Jeg tør ikke dø. Vi er ret så sikker på... Skateboard? Ja, tak. Jeg er ret så sikker på, hvis jeg dør, så mister jeg tingene. Er der sådan nogle tricks, man kan gøre? Oi, vi lavede lige så... Jeg aner ikke, hvad det hedder. Backflip? Ej, I don't know. Lad os prøve at køre den af, så var. Man kan hoppe. Ah. Så en ting, jeg har lagt mærke til, det er, at man kan, hvad hedder det? Lad os sige, vi kører der, det er topfarten, ikke også? Så hvis vi lige, hvad skal man sige, løber, så kører vi vist en lille smule. Åh, no. En lille smule hurtigere. Halløjse, skal vi også lige drille ham her? Det. Nej, okay, lad os være med at drille. Okay. Vi tester det ud, når vi dør nu. Ja. Får vi vores dejlige motorcykel tilbage, eller så føler jeg mig skamet? Jeg føler mig skamet. Det var den motorcykel. Nu er der ikke mere motorcykel til Torten. Så hvis I lige skriver hashtag scam i kommentarfeltet, så eller hashtag stop scam, så støtter I mig simpelthen i, at vi aldrig bliver skamet. Ah, rip mig. Min motorcykel. Hvorfor skal den også lige blive væk, altså? Det er jo forfærdeligt. Okay, lad os se her. 6.000. Der er 6.000 at kollekte lige der. Det var ingenting overhovedet, jo. Det er jo forfærdeligt. Jeg må sige, det er en forfærdelig tid, vi er i. Segway giver. Jeg vil gerne have en Segway. Kan vi bruge Segway? Den tager en lyd. Ej, hør I det? Ej, hvor cool. Okay, så det er faktisk en okay Segway. Ej, kan I se, den tænder også? Okay, lad os køre ud over. Nej, hallo. Det var ikke meningen. Nej, kom her. Det var ikke meningen, jeg skulle gøre det der. Okay. Så hvis nu... Lad os sige, det er det topfarten, ikke også? Kom nu op derfra. Kan du ikke? Du er forfærdelig, jo. Så lad os prøve her. Godt, ja. Og så vi siger... Hvis det er det topfarten... Og bruger sprint... Det kommer vi så meget ikke hurtigere i. Det er en forfærdelig Segway, mand. Jeg vil ønske aldrig nogensinde at købe. Ej, det er faktisk okay. Det er en okay Segway til prisen. Det må man give den. Men om jeg gerne vil have købt noget andet end Segway, det kan man måske godt sige. Kan vi komme ind her? Kan vi lige... Ja, vi kunne snyde den. Okay, så... Jeg vil... Nej, okay, vi kan ikke få lov til at tage pengene. Kan vide, om vi kan få lov til at gå op ad trappen? Lad os lige se her. Kom nu. Kom der. Ja. Nej, man kan ikke. Okay, lad os prøve at gå ned ad trappen så. Lad os lige se, har vi råd til andet? Ja, ikke herop. Lad os prøve at gå ned og se, om der er noget, vi har råd til. Nej, du skal da være med at køre sådan rundt, mand. Vanvittig Segway, siger du bare. Var det ikke noget med, at Segways for en år siden var ekstremt populær, og nu er de bare sådan... Jeg kender ikke nogen, der har en Segway. Går I? Kender I nogen, der har en Segway? Har I selv en Segway? Er det ikke noget med, at de sidder en rimelig dyre? Og lad os se her. Kan vi købe det her? Nej. Okay, så lad os gøre sådan her. Bum. Så er der lys og vinduer. Det er perfekt. Der er ikke noget bedre end lys og vinduer. Men jeg tænker lidt. Og det gør Torten en gang imellem. Jeg tænker lidt, at
det tager forfærdelig lang tid at blive færdig med den her tycoon her. Det gør det. Så lad os lige en sidste gang i dag købe, skal vi købe 100.000? Hvad koster 350.000? Vi køber 100.000. Vi køber 100.000 for det sidste af, og så lad os lige se, om vi kan købe alting. Det var en skam, hvis vi ikke kunne. Jeg kan allerede sige nu, at vi kan ikke købe alting. Det kan jeg allerede sige nu, det kan vi ikke. Vi kan ikke købe alting, men en vigtig ting, vi godt kan købe, det er bilen. Og Torben, han vil meget gerne prøve bilen. Det er lige meget med garagedøren og alt muligt andet. Torben vil bare gerne prøve bilen. Vehiclespawn? Ja. Om den er bil... Torben, dit hoved stikker ud igennem. Men udover det, en kanon fed bil. Kør lynende stærkt. Har ikke nogen lyd overhovedet, men kør... Nej! Okay, den retter selv sig op, eller hvad vi ved, det ligner den gør. Okay, lad os se, hvor hurtigt vi kan køre med bilen. Hvor hurtigt kan man køre med bilen? Er det her topfarten? Så topfarten er ekstrem hurtig. Mega, mega nice. Men ved I hvad, gutter og gutinder? Jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med i dag. Kunne I lige afsnit, så må I meget gerne smide et like. Udover det, så husk at smide den sød eller... Gider lade være med det der? Sød eller konstruktiv kommentar. Og så hvis I gerne selv vil prøve det her Cars... Tycoon, jeg vil sige simulator, det hedder ikke Car Tycoon, så er der et link til nede i beskrivelsen, og ellers så vil jeg sige tak for i dag. Mit navn er Tonskold, vi ses i næste episode. Hej hej. Oh no.